er en pro-wrestler, faktisk. Intet mindre. Og også er en form for live-rollespil, kan man sige. Du har brugt nogle ret alternative metoder for at gøre folk klar til spil. Altså, vi har gået igennem de sidste 10 års rollespilshistorie. Vi har startet simpelthen fra det her scenarie, som er fra 12 år gammelt, og hele vejen op til alle moderne og nye metateknikker til det nyeste skridt med blackbox rollespil, fysisk spil. Så jeg har lært dem godt op, tror jeg. Vi spillede også en meget kontroversiel scene. Det er en ting, vi gemmer til. Det er en hemmelighed. Ja. Det er lov til at være. Vi skal spille en scene fra Frederiks eget scenarie fra 2002. Den hedder Bundemænd og Biavlere. Bundemænd og Biavlere foregår i det lokalsamfund i Fjernsyn. Ja. I et lokalsamfund i 70'erne, hvor der er 3 hippier, som netop er flyttet til for at etablere et kollektiv. De overtager en gammel bondegård, men der er ikke noget land til gengæld nogle store steder, der står ude i haven. Mødet med lokalsamfundet er et gensidigt kulturchok. Hvis du venter til vi kører, så har du lige med, så folk forstår det selv. Kan jeg gøre det? Skal jeg køre introen? Nej, vi skal bare gå i gang med at spille. Det tager vi en tur. Ja, det er ikke mere. Ja, vi skal spille en scene med Jespers, som er en bondemand og en nabo til Hyggekollektivet, spillet af Niels. Så har vi Bagensjøren Anton, spillet af Rose. Og så får de besøg af hippien Valentin, som er en lattet københavner-type, som er flyttet på landet nu, og vil være i kollektiv, fordi der er masser af sex. Desværre får han ikke rigtig noget, fordi han søger koner eller kærester, men jeg hellere vil knalde med hinanden. Så jeg synes, vi skal starte med, at Jespers er alene på scenen, og så kommer Valentin ind. Og scenen starter nu. Nå, Anton! Det var godt lige at få dig med endnu en gang. Nu er det jo gået over til håndkraft igen, i stedet for de gamle 70'er pumper. Nej, 75, det byder på din side. Tilbage til det gamle, så vil altid være. Ej, det er det, ikke? Ja, det kommer der på. Jeg synes, det er fulde fløjter om det. Ja, det gør det. Så ser du. Jeg har lidt problemer. Jeg mangler sådan en ting, som der kommer til. Sådan en ting, der pumper og pumper. Ja, pumper, det kender jeg altid. Nå, kan du det? Ja, så. Ja, nu har jeg lige hjulpet Anton, så jeg vil også igen. Nå, ja, selv problemet er, at... Jeg har fået noget med bier og blomster. Ja. Lige præcis. Ja. Så problemet er, at pigerne over på gården, de vil gerne have noget selvmotivation og komme i kontakt med deres indre følelse og kvindelighed og feminitet. Men sex. Men for at de kan gøre det, så er det nødt til at tage bierne indenfor i køkkenet. Pigerne eller bierne, nu forstår jeg ikke. Bierne. Jeg har set, du ligger over i haven. Nej. Ja, så er det bare. Puste. Pumpe. De kan jo pumpe lige så meget, de vil. Nej. Jeg skal bruge sådan en velstand, der skal pumpe til. Hvad de lavede, og være rigtig gode til at debattere og organisere
Og så har vi simpelthen haft et miljø, der har bygget oven på det, og haft en masse rollespilsfestivaler, eller det her. Så det her, I må bruge i Det bliver ved med at blive større, tror jeg. Det er en voksende hobby. Der er både sådan noget rollespil, hvor det minder meget om skuespil, som man ser her, hvor man står og spiller med hele sin krop, og også noget, hvor man sidder og bruger. Og er der talent? Altså, hvordan stopper man har talent? Der er talent. Og det er faktisk noget, vi har diskuteret meget i miljøet, og også med mit mentor her. Det er ikke bare skuespil. Det er, at du skal kunne producere. Du skal kunne samarbejde om at skabe en scene, og du vil den fremad. Og du skal også nogle gange kunne vinde. Du spiller ikke kun for at underholde folk, du spiller for at skabe din egen oplevelse. Du skal vinde din scene. Du skal vinde diskussioner eller vinde en kamp. Du skal vinde. Og det er det, I gør her i aften. Det kan man se. Mange tak. Jeg vil tilbage at sige, at XP Factor foregår inde i teatersalen i morgen, og det er allerede fra 7:30. Så jeg håber, vi ses.